tror godt, vi kan stoppe, når vi kommer ud til skolen. Ja, det tror jeg. Så behøver vi ikke gå hele vejen til skolen med den her kunde. Det er godt, hunden er væk. Satan så. Ja. Vi skal huske, der er sommer. Ja, der er sommer lige nu. Vi sveder helt vildt. T-shirt og shorts. Kan du gå nu langt for meget? Vi går langt for meget. Vi må ikke gå til hurtigt. Det er hurtigt. Vi skal også huske, at vi skal hoppe, så der, hvor de bestiller billetter. Oh, og møder Kajsa Vildhjelm. Christian, han skal være der, mand. Ja. Christian skal være Kajsa Vildhjelm. Ja, det skal. Kan du gå lige hurtigere? Nu går Christian hurtigt. Ej, hallo, de går også alt for hurtigt, jeg tror. Jamen, vi kan ikke gå langsomt. Det virker unaturligt. Okay, jeg tror, jeg stopper. Helt nede ved skolen. Jeg har altså stoppet med. Ja. Hvor er dine hænder? Jeg fryser bare i det ikke. Ja, jeg har også holdt dem sådan her oppe. Hej. Ej, må I få et lift? Hej, Anna. Nej, så kunne vi faktisk optage imens. Vi kan se pointen. Ha' en god dag! Okay, kom, vi går ind nu. Ja.